hun ikke med. Ej, det havde hun ikke. Prøv at, hvis det stod mellem Claus og Tony, så var hun helt sikkert hoppet på Claus. Ej, det var kraftet med bare ikke en betjent, det der. Er det kraftet med Åh, du er så flot. Når han stiger ud af bilen, så kører du bare. Nå, han kører videre. Okay, fair nok. Fuck, jeg fløj forbi den der. Nej, ærligt talt, så synes jeg, det er fair nok. Det er blevet meget mere realistisk. Ja, ja, men tro mig, du kan ikke pikke. Jamen, sagen er sådan her, folk. Ej, nej, der var en, der døde der. Kommer du? Det er jo ikke. Ej. Satan. Nu ligger en fucking vandskutter midt ude på vejen, mand. Hold da. Er det dig, Patrick? 20 eller sådan noget. 200. Fuck mig. Seriøst. Altså, det kunne være, du skulle lave en catch. Jeg kører dårligt ved to. Ja, det burde jeg. Jesus Christ. Godt rød. Og var det den der bil, den kom? Det var det der, hvad? Fuck! Okay! Oh ja! Så du det? Smidt for lige din telefon. Ja, det var ikke meningen. Jeg tror ikke, det skal være muligt, det der. Ej, det så uheldigt ud, det der. Ej, det er så også bare træls, når man lige har betalt så mange penge for at få fikset sin bil, og så derefter dropper sin telefon. Ej. Det så jeg godt, det der. Er du aldrig kørt galt før? Ved du hvad, det tror jeg ikke en skid på, du ikke er. Nu rører jeg, nu var der kraft, tror jeg. Okay, hvor vi hælder lige med. Ej, tænk igen, min bil har aldrig ryget før, så kører jeg mere, nu ryger jeg lortet. Hvad jeg skal forklare kunden? Fuck! Det ved jeg ikke, hvad du kan sige. Det er ikke bare kunden, der ligesom gør, hvor der heller er lidt jord, der kød foran en. Jo, det er hun så. Jo. Ja, hun er sgu da ikke. Hun er sgu da ikke kørt ud foran dig. Det er sgu da ikke min skelet, du har kørt for ned. Ja, han stikker godt stikker. Ja, er du okay? Ja, det er fint, ja. Du har heldigvis lave hat. Kan jeg undskylde, det er snart på vejen? Jeg vil slet du må da få med pisken, når du så hjemme med hende. What? Jeg tror, jeg skulle videre nu også. Hej! Ej! Åh, ej! Det er heller vores stemme der. Hvad fanden? Okay. Nicky, det er dig, der skal rappe det her. Okay. Each other.
Sig til, at man skal lukke røven over radioen. Hold da op. She's married to find you, one of a kind. What's your match on my mind? Get your title out. My baby got me crazy. Too beautiful. Bill, come with me. Bare rolig, altså, jeg har fået undervognen forstærket. Altså, få den. Ej, det... Oh, fuck. Skal det der? For fuck. Jeg har dumt den her. Altså, han fik ikke nogen måling på mig. Det kan han ikke få på det der. Hey, er det politiet? Nej. Ja. Hold da fucking ferie. Hvad var det? Hvad siger han bare? Fuck, jeg var heldig. Ja, okay. Okay, fedt. Jeg håber ikke, det var varmt. Jamen, det var enten varmt eller Christian. Jeg tror, det var Christian. Var det dig, der... Seriøst? Han prøvede at stoppe os. Han prøvede at stoppe os, så du fjernede ham fra os af. Så. Jeg får lige sådan tre jokes, jeg laver. Hvordan er det, du kører? Det er video, hvor de står der nede på pizza og sådan noget. Det er... Hvad er det for noget, jeg kommer ind til? Hvad er det?
Jeg har set nogle videoer, hvor de står og onanerer på pizza. Hvad var det lige, jeg kom ind og hørte?